Personlig ansvar, når vi taler om børn, ikke? Det er jo, at man i høj grad er opmærksom på nogle af de børn i det danske samfund, som har det skidt. Hos Børns Vilkår får vi mange sager ind på vores bord, hvor børn kunne være hjulpet tidligere, hvis nogle voksne rundt omkring børnene, det kan være naboer, det kan være pædagoger, det kan være lærere, i virkeligheden havde taget et større personligt ansvar på et tidligere tidspunkt. Fordi i rigtig mange tilfælde er man egentlig ikke i tvivl, når børn har det skidt, men man er måske i tvivl om man tør blande sig, om man tør underrette de sociale myndigheder. Men det skal vi blive langt bedre til som enkeltpersoner, at tage det ansvar på os og sige, her er der børn, der mistrives. Og her bliver jeg nødt til at gøre en ekstra indsats. Jeg bliver nødt til at selv investere en lille smule af mig selv med den risiko, der er forbundet ved at blande sig i noget, som man nogle gange ikke føler er ens eget område.